Hej og velkommen til en ny video. I dag så skal vi se på min Traxxas Rustler, som jeg har opgraderet. Og så bare se om de opgraderinger de kommer til at virke, og om den går i stykker eller ej. Her er de ting jeg har opgraderet. Det er Traxxas Extreme Heavy Duty Kit, som opgraderer sådan stort set alle de ting, som er et punkt på Rustleren, som ikke er holdbare. Altså de går i stykker. Næsten hver eneste gang jeg har kørt med den, er der et eller andet der er gået i stykker. Det her sæt her, det opgraderer alle de dele der går i stykker normalt. Så forhåbentlig går det ikke i stykker. Jeg har købt det blå her, så alle delene kommer til at være blå i det kit her. Okay, så her kan I se alle de dele jeg har sat på. Alle de dele der er blå her er opgraderinger fra det kit her. Og aksler. Kittet det opgraderer også akslerne til at være de samme aksler som fra en Traxxas Max, som har meget mere power, og de er aldrig gået i stykker for mig, i hvert fald på min Max. Så de burde holde. De er meget tykkere og meget mere beefy og heavy duty end de gamle de er. Og så er selvfølgelig alle shock towers og C-hubs og alt det her til at holde hjulene med er også blevet opgraderet. Kuglelejer. Alt der har noget med hjulene at gøre, kan man sige, er blevet opgraderet her. Og så har jeg opgraderet de forreste støddæmper, fordi at de var ret ridsede, og de var utætte, så dem har jeg opgraderet. Den midterste aksel her har jeg slibet ned, så det bare ser, sådan man bare ser metallet. Det synes jeg ser fedt ud. Og så selvfølgelig har jeg fået en ny body her, som jeg har installeret sådan nogle ting her på, så den er ekstra kraftig, både foran og bagved her. Så ja, lad os se hvordan den kører. Okay, så nu er jeg udenfor. Jeg skal tage testen. Jeg kører lidt skævt, kan jeg se. Jeg har to 3S batterier med og et 4S, så vi burde kunne se hvor hurtigt den kan køre også. Så ja. Okay, det var ikke lige meningen.
Ah, okay. Come on, Rustler! Yeah! Jeg kommer op igen. Den kan også køre 4 stigninger, sindssygt. Den bil her. What? En sav med den. Hvad? Jeg ved ikke. Det føles bare som om der er et eller andet galt i saven med. Så er måske. S. Den er sindssyg på 4S, altså. Man kan jo ikke, det er jo ikke
det er jo ikke, man kan jo ikke styre det her. Det er jo sindssygt. Okay. En Rustler på 4S, altså det er bare for meget. Det er sindssygt. 3S er nok. Og jeg har også opgraderet min jo med en stærkere motor, så altså 4S er sindssygt. Okay, så jeg tænker lige, at jeg vil lave et speedrun her på vejen, så I kan se, hvor hurtigt den kan køre på 4S. Selvom jeg tror ikke, det er hurtigere end den originale motor, fordi det er lavere kV. Så ja. Okay, så inspektion. Har den fået noget som helst skade? Det tror jeg ikke, den har, eller så vil jeg også opdage det. Den sagde en lidt mærkelig sådan pive-lyd til sidst-agtig, når man kørte med den. Jeg tror godt nok bare, at det er noget jord i akslerne, men ja. Akslen, de har ikke noget slør, hvor de pinde der går igennem, så det er jo også godt. Det vil de gamle helt sikkert have haft. Karosseriet blev sådan lidt ridset nogle steder. Men ja. Men det skal jo køres med. Så ja, alt i alt, så vil jeg sige, hvis du har det samme problem med, at dine ting de hele tiden går i stykker på en Rustler eller hos, så ja, så det her i hvert fald en god løsning på det, fordi det er bare meget stærkere end det originale, og ja, det holder sikkert også langt mere tid end det andet vil, selv hvis det ikke gik i stykker. Så det er helt sikkert en god opgradering, så ja, men vi ses i næste video. Hej!